Hej igen. Vent lige lidt til ind i billedet. Vil du også være med? Nå. Ja, tak. Hej. Jamen, Karina, hun har sagt, at jeg skal lade soda ind. Ja. Det skal vi gøre med en gingerbok jo. Til at starte med, vil jeg faktisk godt lige snakke flasker. Fordi der er to typiske flasker. Der er sådan, nogen kan ikke kalde den rundt, men det er faktisk en tryksikker flaske. Og det her, det er så en ikke tryksikker flaske. Og det kan godt gå en lille smule galt, som man kan se her. Det her, det er, hvis det ikke går ret galt, så det bare lige skyder bunden ud af. Går det rigtig, rigtig galt, så springer den, og det sviner. Og sover der en i nærheden, kan de godt få noget glasskår i hovedet. Så man kan også lade lillebror hjælpe, hvis man virkelig gerne vil prøve. Det er der nogen, der ved noget om. Nej, det har jeg aldrig prøvet før. Og det er også derfor, at Karinas lillebror ikke har lyst til at sove herhjemme, hvis vi laver sodavand. Ja, det var lidt, det var lidt uheldigt. Spændende oplevelse. men det kan vi altid tage en anden dag. Det vi skal lave nu, det er sodavand. Vi har noget syrensaft, for det er syrensaft, eller syrensodavand. Vi har har vi en video på Facebook, fordi det lavede jeg i sidste uge. Super, og vi har noget gingerbok, som også lige kom på Facebook. Mm, der lavede du en udgave i går. Vi skal bruge noget vand. Og vi skal bruge en tryksikker flaske. Altså dem vi har, det er sådan nogle, vi har købt i Netto eller et eller andet. Yeah. Med sådan en limonade. Limonade i, ja. Yeah. Og der kan man jo bare genbruge flasken, tage labelet af og så sætte sit eget label på eller et eller andet. Lige præcis. Det er det, vi gør i hvert fald. Ja. Vil du ikke have en trakt? Det har jeg glemt. Nå, men det henter jeg lige. Fedt. Det er smut. Så. Nu er hun næsten. Så kan vi også starte lidt så stille. Først tror jeg, vi skal bruge noget saft. Vi skal bruge cirka en tredjedel saft i forhold til i forhold til væske og gingerbok. Derudover, inden man går helt amok med at lave en masse saft og tænke, der skal termon i, for det holder for det til at holde. Ja, det gør det, men det slår også græscellerne ihjel. Så hvis du vil have lavet det her, så kan du enten vælge at fryse det, eller gemme det i køleskabet og håbe på, at det ikke gærer. Det er to løsninger, der er. Så. Men det skal jeg nå i. Lækker. En anden ting, vi har fundet ud af, det er, at den der gingerbok, den er sådan lidt, fordi den har det der ingefær i, så kan den godt blive lidt sur. Så derfor en sur saft med gingerbok, det bliver en meget sur sodavand. Og det her syrensaft, det er meget aromatisk og sødt. Så derfor der er det rigtig lækkert i sådan en sodavand. Men det kan også godt betale sig at smide en lille smule citronsaft i en gang imellem. Ja. Bare lige for at give det der lidt ekstra sing. Det kommer også an på, hvad man til. Ja, det gør det nemlig. Så har der vand i. Der vi har brugt cirka en halv liter vand. Til, jeg ved ikke lige hvor meget. Saft. Så skal vi have lidt gingerbok i. Det gør ikke noget, at I får ingefær rester i. Det skader ikke. Men selvfølgelig, hvis I ikke tager skallen af, så skal det være økologisk. For jeres egen skyld. Jeg bruger cirka en halv deciliter. Bum. Nu kan jeg se, at der er noget plads. Og det er simpelthen fordi, at om et par dage, i løbet af 3 dage, der kommer rigtig meget kulsyre i. Når den er i live, den her, så kan vi begynde at se bobler heroppe også. Og når jeg lige giver den en lille swirl, så kommer der hurtigt bobler op. Den her skal så bare stå her og stå mørkt i 3 dage. Så stiller vi lige herind. Fordi vi har i bedste Kirsten Nyttemeier stil snydt på forhånd. Tada! Vi har faktisk en halvanden flaske her. Mm. Hvor man godt kan se, jeg ved ikke om man kan se det, vi kan se det, men der er brus i. Og se, hvis nu jeg tager den op til kameraet. Ja. Hvis nu jeg gør sådan, jeg kan se kameraet, hvad der er på det. Man kan se det lidt. Ja. Men, måske. Ja. Ja. Men vi skal selvfølgelig smage på det. Det gør vi altid. Og det kan høres. God lyd. Det kan høres, så der er gas i. Det kan være, at vi lige skulle prøve at åbne for den her mikrofon. Men jeg prøver den anden chip. På lyd. Det er altså gingerbok, du lavede for 3-4 dage siden. Det er gingerbok, jeg har genfodret for 3 dage siden. For det er den, der er 2 år gammel. Nå, men jeg mener sodavand lavede du for? Ja, den lavede for... Ej, den lavede lige før weekenden. Men satte den i køleskabet, før den var færdiggæret. Så lige fået en halv dag udenfor for at få givet lidt ekstra. Og det er simpelthen fordi, jeg har ikke lyst til at sige bum. Skål. Ja, men det er jo bare godt. Det er virkelig lækkert.
Jeg tror, vores gingerbok er lidt træt. Der er ikke så meget brus i år. Nej, den skal lige fedes op. Ja. Men det kommer også, når der står på dag mere. Mm. Selvfølgelig, jo mere gang i dig i gingerbokken, jo hurtigere går det. Det er jo klart. Ja. Det er det. Så simpelthen er det at lave sodavand. Det kan også laves og så er det noget med, hvis ikke den laver den der lyd, så skal man gerne lade den stå lidt længere. Ja. Hvis den ikke laver, hvis den ikke giver jeg kan prøve. Puff. Jeg håber ikke, den springer op. Jeg skal tage den her op. Okay. Ej, det kan ikke så meget. Ej, den er ikke så. Den må godt stå lidt længere. Men den har altså den der lyd, som ligesom når man åbner en helt normal solvand. Og hvis I laver flere flasker, og den ene så giver den der, når I åbner den, så sætter to andre ind på køl. Og lige lader give den anden et halvt døgn mere eller sådan noget, så lige får noget gas tilbage. Så er den også klar. Mm. Til gengæld, du kan se, at brusen kommer rigtig godt op. Ja, det kan man. Så simpelt er det. Ja. Men jeg glæder jer til det næste video, for der går vi helt rabarber. Ja, der går vi helt rabarber. Så tak for i dag, og vi ses lige om snart. Nyd sommeren. Nyd sommeren. Mens den er her. Det kan jo være, at det skifter lige pludselig. Med masser af sodavand. Ja. Mm. Særligt hjemmelavet. Vi skal prøve det med rabarbersaft også. Det er en god ting. Ja. Det er det næste. Ja. Hej hej. Thank you.